Det er ret tydeligt at mærke, når det er, at vedkommende får overblik over noget, som vedkommende ikke har haft overblik over før. Som helhed, så er det jo bare det der med at være opmærksom på, hvad du deltager i. Hvis man ved, hvordan man godt kunne tænke sig, at ens liv skulle se ud, så tror jeg også, at det er nemmere at arbejde hen imod det. Jeg kan sidde tilbage med en følelse af, at jeg bare vandrer rundt i en tyk tåge. Velkommen til De Unge Vender Tilbage, misbrugerens guide til behandleren. I denne podcast er vi 4 unge, der kommer med vores guide til, hvordan I, der lytter med, bedst kan skabe positiv forandring for andre. Uanset om du er misbrugsbehandler, eller en anden form for behandler, rådgiver eller bare en ven, der vil hjælpe. Jeg hedder Lasse. Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Thea. Og mit navn er Malte. Og grunden til, at vi tror, at vi kan give gode råd, er, at vi har siddet på den anden side af bordet og har selv oplevet, når behandling og rådgivning ikke er optimal, og derfor ikke skaber de bedste betingelser for en positiv forandring. Det er baggrunden for, at vi gerne vil give vores erfaringer videre via denne podcast guide, der består af 6 gode råd, som vi tror kan hjælpe dig med at skabe forandring for andre. De 6 råd er vi kommet frem til ved at tale sammen i vores lille gruppe, som mødes hver onsdag eftermiddag hos rådgivningstilbuddet Helsingør i Helsingør. Udover de 6 råd til dig, der vil skabe positiv forandring for andre, så har vi også fået tilsendt en række spørgsmål fra fagfolk, der arbejder med at hjælpe unge. De spørgsmål vil vi også besvare undervejs i podcasten. Lad os komme i gang. Her er råd nummer 1. Skab overblik over problemet. Jeg tror, der er mange behandlere eller folk generelt, som har en idé om, at hvis en person med for eksempel en rusmiddelproblematik kommer ind til et behandlingsforløb, at de så i forvejen har et overblik over, hvad ens problem er. Og for mit eget vedkommende, da jeg kom ind i nogen form for behandling, der er det eneste, jeg havde et overblik over, var, jeg vidste, at jeg havde et problem med stoffer og alkohol, og det var det. Jeg har mange traumer fra mit liv, og jeg har rigtig mange problemstillinger, som jeg har arbejdet på, og som jeg fortsat arbejder på, som jeg ikke havde nogen idé om var relevant for mig, da jeg kom ind i behandlingsforløbet. Og ofte hænger tingene også sammen, uden at man er bevidst om det. Man lever jo ikke bare et super fantastisk liv, og så lige pludselig sidder man med en rusmiddelproblematik, der er fuldstændig ude af proportioner. Der er noget, der har skabt det. Der er nogle traumer eller nogle uhensigtsmæssige ting fra ens liv, som ligesom har ført en på den vej, man er gået nedad igennem sit liv. Og hvis man på forhånd, inden man kom ind i et behandlingsforløb, vidste, hvad de ting var, så tror jeg også, man havde gjort noget for at ændre på det. Men der er jo en årsag til, at man sidder i en behandling og har brug for hjælp til at skabe det overblik, så man ved, hvad det er, man skal arbejde med, så man kan få et godt liv. Så jeg tror, det er en rigtig stor misforståelse, at man, når man kommer ind i et behandlingsforløb, allerede ved, hvad det er, man skal arbejde på. Jeg kan sidde tilbage med en følelse af, at jeg bare vandrer rundt i en tyk tåge. Altså, jeg føler ikke rigtig, at jeg kommer nogen vejen, men at jeg stadig skal finde vej ud fra tågen. Ligesom, hvis jeg ikke har det der overblik, så føler jeg ikke, at vi er på vej et sted hen, men jeg føler bare, at jeg er det samme sted. Og jeg føler ikke, der er den der udvikling, som jeg ønsker, og som er årsagen til, at jeg kommer til at starte med. Hvorfor det er vigtigt at få skabt et overblik over problemet, det er, at hvis tingene bliver meget uoverskuelige, og man kan ikke se enden på det her problem her, så bliver alting bare ligegyldigt, og vi falder tilbage i de gamle vaner. Og det er bare sådan en ting, vi har. Altså, jo flere gange vi sejrer, jo bedre bliver vi til at komme igennem det. Men hvis der ikke er lys for enden af tunnelen, så opgiver man, og så er det ligesom slut der, ikke? I mine øjne er det lidt ligesom, at det er en frygt for det uvisse, for du ved ikke, hvor du er på vej hen. Du håber da på, at det er på vej et bedre sted hen, men du ved det jo ikke i første omgang. Det du ved, og det du kender til, er dit misbrug og dine netop vaner, du har. Dem er der tryghed i. Jeg synes også, at hvis der ikke bliver skabt et overblik som det første, så ender jeg ofte med bare at sidde og tænke, altså jeg ved ikke, hvad det er, du vil have, at jeg skal sige, fordi jeg er selv super forvirret, og jeg ved i virkeligheden ikke, hvad fanden det er, der foregår i mit liv, så jeg ved ikke, hvad det er, du vil have, jeg skal svare på. Altså, jeg kan ikke bare sætte mig ned og så give dig en tidslinje fra jeg blev født og til nu, hvad der er foregået i mit liv. Fordi jeg har ikke noget overblik over det. Jeg har brug for, at jeg bliver hjulpet lidt på vej med nogle sådan spørgsmål. Altså ikke nogen sådan super dybdegående spørgsmål nødvendigvis, men altså, at der bliver spurgt lidt ind til mig og mit liv, eller sådan. Jeg har ofte oplevet, specielt da jeg var i døgnbehandling, at jeg bare blev sat ned, og så fik jeg bare at vide, at jeg skulle bare starte fra en ende af. Det kan jeg simpelthen ikke. Altså,
Det skal jeg have hjælp til. Det er mere end bare at komme ind til en behandling og selv skabe et overblik over det, så behandleren ved, hvad de har arbejdet med. Det er noget, der skal gøres i fællesskab. Fordi man kommer ind til sådan en behandling helt ude fra gaden af og ved ikke noget som helst. Så det er super vigtigt, at det er en fælles opgave. Måden, man bedst skaber overblik over problemer, det er at finde ud af, hvad det er for nogle udfordringer, personen har i hverdagen. Men også at finde ud af, hvis der er nogle ting, der presser personen rigtig meget, som gæld og andre ting. Altså finde ud af, hvordan man kommer igennem de her ting, og ligesom få lagt det i en orden, så det giver mening. Helt klart. Det er nødvendigt at tage det i bidder for at skabe mindre sejre, for at kunne tage det næste skridt, og gøre det nemmere at vende sig til, at nemmere og nemmere kunne deale med sine problemstillinger i hverdagen netop. Uanset hvad, så tror jeg, det er ret tydeligt at mærke, når det er, at vedkommende får overblik over noget, som vedkommende ikke har haft overblik over før. Det handler bare om at være opmærksom på, når det virker, og når man er i øjenhøjde og til stede i situationen. Det var vores første råd, og vores uddybning af det. Det bringer os til råd nummer 2. Det lyder sådan her. Hjælpen skal gives i et tempo, der giver mening for den, der hjælpes. Det er vigtigt, at hjælpen gives i et tempo, der passer til den, der får behandling, fordi at hvis det bliver givet i et forkert tempo, for eksempel hvis tempoet er for højt, så kan man føle, at man ikke får gennemarbejdet de problemstillinger, der er, og der bliver hoppet lidt let hen over det. Og så kan man komme ud med en følelse af, at man ikke har fået noget hjælp i virkeligheden, og man er ikke blevet klogere, og man har ikke fået nogle redskaber, man reelt føler, man kan bruge til noget. Tværtimod, hvis tempoet er for langsomt, så kan jeg godt have en oplevelse af, at jeg ikke rykker mig nogen vejen. Man sidder meget fast i det samme i lidt for lang tid, og man kan måske få en følelse af, at man for det første ikke har rykket sig nogen vejen, men også, at ens problemer er uforbederlige. At der er et eller andet galt med en. Ens livskvalitet kan bare ikke blive bedre, fordi jeg sidder bare fast i det samme hele tiden. Så det er super vigtigt, at der bliver fundet et tempo, som passer til den, der bliver behandlet. Og det kan være forskelligt fra person til person. Det er ikke altid det samme, og jeg tror også, det er der fejlen ofte bliver begået, fordi at der bare er sådan en standard for, hvordan man gør tingene. Så man er nødt til at tilpasse sig efter, hvem man behandler. Jeg har oplevet på et tidspunkt, hvor at jeg følte, at tempoet ikke passede til den person, jeg er. Det kunne jeg mærke ved, at jeg følte, at der var en, der stod med begge hænder på ryggen af mig, og så sagde, jamen, du har fortalt mig om dine problemer, og så skal vi den her vej, og så skubber de mig bare frem i den retning, fordi de tænker, jamen, hvis du bare går head-on ind i det, så skal det nok løse sig og alt muligt. Men det var ikke det, jeg havde behov for. Så jeg følte, at min behandler behandlede mig i en form, som måske ville passe til personen selv. Altså så, at de bare kaster sig head-on ind på problemet, hvor at jeg nok hellere ville have lov til at kunne tage det stille og roligt og finde ud af, jamen, hvad er mit problem egentlig? Altså, fordi at jeg er måske ikke glad, eller der er et eller andet, der trykker min sko, og jeg kan simpelthen ikke pinpoint, hvad det er. Men jeg vil gerne finde ud af det. Jeg vil sige, måden man finder det rigtige tempo på, det er altså for det første ved at mærke efter, og hvis du stadig er i tvivl der, så spørg ind til, om det går for hurtigt, om der er nogle andre ting, vi lige skal have taget først. Jeg tror også, at ved at man spørger den unge, om tempoet passer til dem, så tvinger i gåseøjne man dem også lidt til rent faktisk at tage stilling til, om tempoet det passer til en. Fordi jeg tror heller ikke, at man nødvendigvis, imens man er til en session, tænker så meget over, om det her tempo det passer en. Jeg tror først, man lægger mærke til det bagefter, når man finder ud af, at man faktisk ikke har fået den hjælp, der er passet en, ikke? Så bliver man måske også i højere grad bevidst omkring, hvad ens behov i virkeligheden er. For mig ville det være en rigtig rar følelse, hvis der var nogen, altså hvis min behandler rent faktisk spurgte mig, at det her er egentlig okay, og skal jeg gøre noget anderledes, frem for bare at gå ud fra, at man gør det helt rigtige. Jeg vil som ung sidde og føle, at det var en lille smule grænseoverskridende at fortælle en behandler, at jeg ikke synes, de gjorde deres job godt nok. Så hvis de selv spørger, så bliver det også lidt mere trygt at fortælle, hvordan man i virkeligheden gerne vil have, det skal være. Det er nu blevet tid til at svare på et spørgsmål, vi har fået tilsendt fra en fyr, der hedder Flemming. Han er misbrugsbehandler fra Sønderborgs Kommune. Spørgsmålet det lyder sådan her. Hvordan håndterer du, hvis din omgangskreds stadig har et forbrug, og du er i et stop?
Det, jeg synes, man skal gøre, hvis man arbejder på at være clean, og man har en vengruppe, der stadig er aktiv, det er at finde ud af, hvem der støtter dig i at være clean, altså sådan 100%. Og selvfølgelig tage afstand, ikke for meget, men heller ikke for lidt, men sådan, så du stadig er social og har det godt socialt, men at du stadig tager afstand fra at feste i weekenderne for eksempel. Altså finde noget andet fælles med dem er også rigtig vigtigt, og hvis man ikke har noget andet fælles med dem, så er de jo nok ikke rigtig ens venner. Jeg tror også, det er vigtigt at gøre sådan nogle overvejelser om, hvor vigtige de der venner i ens omgangskreds i virkeligheden er for en. Jeg tænker, hvis man umiddelbart sådan lige skal tænke over det, så er de formentlig rigtig vigtige for en. Men for mig var det en rigtig god måde at gøre det på, og ligesom at lave lidt sådan en pros and cons liste. Og det kan virke sådan meget voldsomt, fordi man snakker om mennesker, man har kær. Jeg tror også ofte, så har man en idé om, at folk er ens venner, selvom det eneste, man har til fælles med dem, er, at man tager stoffer. Og så har det for mig ikke været lige så svært at give slip på dem. Altså, jeg bliver rigtig, rigtig let fristet, så jeg kan ikke hænge ud med folk, som aktivt tager stoffer, samtidig med, at jeg er sammen med dem, uden selv at blive fristet til at gøre det. Og jeg kan også godt have svært ved at så lave det der skel mellem, om så hænger jeg kun ud med dem, når de ikke gør det. Altså, jeg har brug for nogle sådan ret faste sådan regler for mig selv, så det er bare typer, jeg ikke skal være venner med. Men det er helt vildt svært. Det er en kæmpe udfordring, fordi hvis alle ens venner, de bruger stoffer, eller sådan, så kan man også ende med at blive rigtig ensom, hvis man ikke lige pludselig ikke har nogen tilbage. Så det er en ret langvarig proces, både at gøre sig de overvejelser, men også at rent faktisk at gøre noget aktivt ved det. Men jeg synes klart, at det er værd at overveje, om det forbedrer ens livskvalitet gevaldigt at danne sig en ny omgangskreds. Måden jeg håndterer, at mine venner stadig har et aktivt misbrug, og jeg ikke har, er ved at se på, hvad for nogle arrangementer man ligesom skal deltage i forhold til, hvad der vil være smartest. Fordi man kommer helt sikkert ud for nogle situationer, hvor det bliver svært at sige nej. Og man kan også sagtens sige nej. Det handler bare om et spørgsmål om tid, for at du lige pludselig har en dårlig dag. Det er et forkert tidspunkt. Og så falder man i, og det kan godt være rigtig opgivende, fordi man lige pludselig skal starte forfra. Men som helhed, så er det jo bare det der med at være opmærksom på, hvad du deltager i, hvad I laver, når I er sammen, og så bare være opmærksom på dig selv, og hvordan du har det indeni. Tak til Flemming for dit spørgsmål. Vi håber, at du kan bruge vores svar til noget. Nu skal vi tilbage til de råd, som vi 4 har arbejdet på forhånd. Det er råd, hvordan man bedst hjælper andre med at skabe forandring for dem selv, og vores råd udspringer fra vores egne erfaringer med behandlingssystemet. Her kommer vores råd nummer 3. Du skal være fleksibel i din arbejdsmetode. Man skal være fleksibel i sin arbejdsmetode, fordi at vi lærer alle sammen på 3 forskellige måder. Det ene er ved at se, det andet er ved at høre, det andet er ved at gøre. Og det er jo ligesom vigtigt at få mest ud af din behandling på at finde ud af, hvordan lærer personen bedst ud for dig. Om han skal se det på en tavle, eller om han skal høre det, eller om han skal ud og opleve det selv og prøve kræfter med det i den virkelige verden. Altså, jeg har været igennem nogle forskellige behandlingsforløb, og jeg har ikke oplevet, at der var en helt voldsom kontrast i arbejdsmetoderne, men der har helt klart været en kontrast, og jeg har også kunne mærke forskel på, hvad der har virket, og hvad der ikke har virket, og om der er noget, der har virket helt vildt godt, eller noget, der har virket helt vildt dårligt, ikke? Der er jo selvfølgelig nogle forskellige behandlingstyper, hvor man er nødt til at have et eller andet udgangspunkt, fordi at det er den her behandlingsmetode, man arbejder ud fra. Men selv inden for en bestemt behandlingsmetode er det altså helt klart min overbevisning, at man godt kan tilpasse den individet alligevel, uden at det skal gøres på denne her måde eller ingen måde, ikke? For jeg tror også, jeg tror godt, man kan komme til at føle sig lidt som sådan en byrde, eller at man får lidt sådan mellem linjerne at vide, at man bare har modstand på, hvis man ikke får noget ud af den hjælp, man bliver tilbudt. Og det er altså ikke nødvendigvis tilfældet, at det er fordi, man ikke gider. Altså, min personlige erfaring er, at jeg godt kan lide at tage behandleren med i en refleksion. Altså, vi har en dialog, og de stiller nogle spørgsmål, sådan, så jeg får mulighed for at reflektere over det egentlige problem. Altså, jeg kan ret godt lide det der med, at de starter for et spørgsmål, og så graver de videre, og så går det bare ud af en tangent, og så til sidst, så lige pludselig får du den der forløsning, hvor du siger, wow, det havde jeg aldrig tænkt over selv. Der er helt klart noget at gøre med, at vedkommende har haft evnerne til at kunne stille de rigtige spørgsmål, som har passet lige præcis til mig som person. Hvis du føler, at du ikke rigtig når ind til den, du behandler, så tror jeg, det er et spørgsmål om, at du siger, jamen, giver det egentlig mening for dig, den måde, jeg behandler dig på? Synes du, det er det rigtige for dig?
Og så får du jo klart et svar, hvis de siger, at det giver rigtig god mening, vil det forhåbentlig, eller det man håber på,